Så er vi kommet her frem til midten af juni måned. Det er sommer, og klubberne kører på lav blus. Man vil jo gerne blive bedre til bordtennis, så man møder skarp op næste sæson. Men hvad skal man gøre? Skal man ved med at træne det, man har trænet hele året, eller skal man holde pause? Et godt tip kunne være at tage ned i klubben og træne. Men i stedet for at træne, som man plejer at træne med øvelserne, som man plejer at gøre, så prøv at gå ned og øve slagene på en ny måde, så du får nogle nye værktøjer. Eksempelvis når du looper. I stedet for at loope normalt, så øv et rigtig sideskruet loop, så du virkelig kommer på siden af bolden, så den tager en god farlig bue. Eller når du prikker. I stedet for bare at prikke normalt, så prøv at se, hvor meget skrue du kan prikke med, sådan, så du virkelig satser på din prik. Et andet eksempel kunne også være, i stedet for at blokere loopsene, så prøv at rulle lidt, så du looper lidt igen forsigtigt. På den måde kan man stå og øve nogle nye slag, få dem spillet ind, så man er klar til næste sæson med nogle nye redskaber. God fornøjelse.